På IBA gør vi alt, hvad vi kan for, at alle på akademiet har det trygt og godt på trods af corona. Vi forventer, at alle retter sig efter reglerne og myndighedernes anbefalinger og respekterer den situation, vi alle befinder os i. Vi forventer, at internationale studerende lader sig teste for corona ved ankomst til Danmark, og at testsvaret har vist sig negativt før studiestart på IBA. Vi forventer også, at du som dansk studerende eller ansat, som har rejst i udlandet i ferien, enten lader dig teste eller har været tilbage i Danmark i 14 dage, før du kommer ind på IBA. På IBA skal du spritte dine hænder af, når du ankommer og i løbet af dagen, og vi beder dig også vaske hænder hyppigt. Bliv i det omfang, det er muligt sammen med dit hold, og hold så vidt muligt afstand, brug jeres sund fornuft og pas på hinanden. Husk at holde en afstand på 1 meter, når du opholder dig i IBA's fællesarealer, i kantinen, på biblioteket, værksteder og lignende. Bliv hjemme, hvis du føler dig syg, og lad dig gerne teste. Hvis du bliver syg i løbet af undervisningsdagen, skal du tage hjem med det samme og give besked til IBA. Tag også gerne en test for coronavirus. Hvis du eller en i din husstand får konstateret coronavirus, skal du kontakte IBA så hurtigt som muligt. Tak fordi du tager hensyn.